ned fra 3. Og vi starter over nu. 3, 2, 1, go! Kom, kom, Jan! Hold op! Kom nu, Jan! Tilbage med den! Hvad er det så, vi råber? De er alt med der ude i snoget. Nej, de er der højt. Tak, Jan. Jamen, de gode vinder er... Jamen, ja.